jeg blev født i Congo. Så var jeg 7 år, så flyttede vi til Danmark. Min familie har altid været kristen, tror jeg. Vi startede lidt med at være katolik i første omgang, så den aspekt havde jeg også. Der var jeg jo meget lille, jeg var 7 år, så det er ikke fordi det betød det store for mig. Men jo, så kom vi til Danmark. Så var der mange forskellige ting, der begyndte med at være interessante, og mange nye mennesker, som vi mødte, som introducerede os til den tro, vi kender i dag. Jeg har altid haft det med mig. Mine forældre har altid bedt rigtig meget, min mor beder ekstremt meget. Så jo, det har altid været noget, jeg har haft med mig. Og så gror man jo selvfølgelig. Der er mange ting, der har impact på en, så gror man. Men jo, jeg har altid været kristen. Ja. Yeah. Interesser. Jeg har lige gået på gym i 3 år. STX, som jeg lige har afsluttet. Jeg havde bioscience-linjen, så sådan noget biologi og lidt naturfag, tror jeg. Det er i hvert fald, det gror ret meget på mig. Ellers så elsker jeg at læse, både i Bibelen og forskellige bøger. Jeg er begyndt med at male. Jeg har lige købt en harmonika. Ja, den vil jeg gerne øve på. Så også noget musik, ja. Jeg elsker at spille guitar og synge og være sammen med venner, tror jeg. Som sagt, så er jeg jo vokset op i en kristen familie, så det er lidt svært at skelne, hvornår man egentlig blev introduceret til troen, og hvornår jeg selv valgte til eller blev kristen. Men jeg tror, jeg tydeligt kan huske den her eftermiddag, hvor mig og min mor, vi sidder på sofaen, og hun sidder og lytter til en prædiken. Sådan en præst, hun altid har lyttet til. Hun lytter til ham ret tit. Jeg sad på sofaen lige ved siden af hende med min telefon i hånden. Jeg tror, jeg var 12 år. Hvor den her præst, han snakker om, at man skal tjene Gud, og man skal give sit liv til Gud, og man skal være available, man skal være ledig, man skal være der til at kunne sige ja til ham, når han kalder på en, og at man skal tjene ham, man skal arbejde for ham, man skal kende sit kald. Og jeg tror også, det der med at kende sit kald, eller at tjene Gud, det er noget, jeg ikke havde hørt særlig meget om. Så jeg tror, det er det, der greb mig lidt, at han snakkede om, at man kunne arbejde for Gud, og at man kunne gøre ligesom han gjorde, og stå foran en hel masse mennesker, og vejlede dem til at finde Gud, og til at finde Jesus. Og så tror jeg bare, at der er et eller andet, der er klikket for mig. Et eller andet, der sagde til mig, at jeg vil gøre lige præcis det, han gør. Jeg vil gerne stå foran mennesker, og kunne snakke, og vejlede dem, og hjælpe dem med at finde svar på de problemer, eller de undre, de har. Og jeg vil gerne bruge til Gud. Jeg tror, det helt reelt var den eftermiddag, at min første tanke om, at nu er jeg rigtig kristen, og nu vil jeg gerne tjene Gud kristen. Jeg tror, det er der, det klikkede. Jeg tror, det er der, hvor jeg virkelig blev kristen, sådan, hvor jeg selv valgte det til, og jeg selv begyndte med at dyrke det. Fordi jeg efterfølgende, det var så stort for mig, det var så godt information, at jeg kunne godt tjene Gud. Jeg kunne godt stå og gøre, ligesom præsten gjorde, eller gøre, ligesom sangerne gjorde, og stå og evangelisere og snakke om Gud til andre mennesker. Jeg er blevet så betaget af tanken, at jeg begyndte med at bede mere, jeg begyndte med at læse min bibel rigtigt, jeg begyndte med at lytte til folk snakke om deres egne oplevelser, og så lærte jeg om, at jeg kan huske, at jeg sad og foldede tøj på mit gulv, hvor der var en, der snakkede om at tale i tunger, og alle de her forskellige ting, hvor det blev bare ved med at flyde ud med nye informationer, og nye glæder, og nye behov for bare at være i Guds nærvær. Så jeg tror, den eftermiddag på sofaen med min mor, det var der, hvor det virkelig klikkede for mig, hvor jeg sagde, at jeg vil gerne være kristen, og jeg vil gerne tjene Gud. Jeg kan huske, da jeg var 13 år og startede i 7. klasse, så havde jeg sådan en tendens til at jeg var begyndt med at blive ret usikker. Og den her usikkerhed begyndte bare med at brede sig lidt, og jeg begyndte med at blive ret negativ og ret trist og ret, bare ensom, tror jeg også, egentlig lidt. Så en dag, så besluttede jeg mig for, at jeg ville tage i skole, og så ville jeg bare mærke alle de her følelser, og jeg ikke ville prøve at dæmpe det, og at det skulle bare være, hvad det var. Fordi jeg altid har haft sådan en tendens med ikke at vil vise, hvordan jeg rent faktisk har det, eller ikke vil udtrykke, at jeg hverken føler mig ensom, eller usikker, eller trist. Så jeg tog i skole den dag, og så var jeg bare trist. Så kan jeg bare mærke, at den her negativitet blev ved med at
tage plads og tage dels i min hverdag og i den person, som jeg var. Og så gik jeg lige pludselig i 9. klasse, og jeg havde bare stadigvæk den her depressiv og den her følelse af angst hele tiden, hvor jeg ofte bare ville føle mig ensom og indelukket og misforstået, og sådan, jeg følte så meget smerte, at mental smerte, at jeg også kunne mærke det, altså fysisk, hvor jeg egentlig tror, jeg holdt mig væk fra nogle af relationerne, som jeg har haft gennem tiden. Så husker jeg havde det sådan her i cirka 3 år, hele mit folkeskoleforløb. Så husker jeg en aften, eller det var måske en hel dag, hvor jeg sad på gulvet på mit værelse, og jeg kiggede ud af vinduet, hvor jeg græd lidt, og jeg var virkelig ked af det. Jeg havde sat der i sådan 3 timer, tror jeg, hvor jeg lyttede til sådan en sang, der snakkede om venskab, eller at have sådan en relation ved en, der altid kunne støtte op om en, og altid ville være der til at lytte til en, og altid ville være der til at forstå en, eller give en de ting, man har behov for. Og jeg på det her tidspunkt, så græder jeg bare, fordi jeg tror virkelig, jeg længtes efter en menneskelig relation med en anden person, bare et venskab, der var dybere end hvad man kunne antage, at jeg havde det engang. Så jeg sad bare på gulvet. Jeg græd, og jeg fik det her billede, som jeg stadigvæk bærer med mig rundt omkring nu, af at jeg sidder og græder, og at Jesus selv sidder ved siden af mig og trøster mig. Og det er mens jeg græder, at jeg får det her billede, men samtidig så er jeg ret afvisende over for ham og skubber ham væk og siger, at mærker, at det er ikke det, jeg gerne vil have, og det er ikke det, jeg leder efter. Senere på aftenen, så sidder jeg, og jeg græder lidt stadigvæk, og jeg har taget min guitar, og jeg har spillet nogle sange, som jeg ikke har kunnet få ud, fordi at jeg var så følelsesmæssigt ustabil den aften. Så følte jeg bare, at det hele brød bare sammen under mig. Sådan, det var bare for meget, det overmændede mig for meget, og jeg var stoppet med at kunne mærke Helligånden, og jeg var stoppet med at leve i den her boble af forelskelse, som jeg havde haft fra da jeg var 12 år, hvor jeg havde besluttet for, at jeg gerne ville følge Gud. Det hele sprang bare for mig. Jeg plejede at gå hjem på min mors værelse, fordi at gennem hendes vindue, så kunne jeg se sådan himlen og udsigten derud til. Så jeg sad derinde på gulvet, tror jeg, og så græd jeg bare hele dagen. Og jeg lyttede til lovsang, og jeg var bare derinde hele dagen. Og så blev det til, at jeg sådan kunne begynde med at mærke glimt af Helligånden kom tilbage, mens jeg bare græd og sagde, at jeg kan slet ikke mærke dig, Gud, og jeg kan slet ikke mærke, hvordan det hele er, og jeg kan slet ikke mærke, om du er her, og jeg føler mig så alene og overmandet, og det hele er bare for tungt og for meget. Og så lige pludselig var jeg gået en hel dag, hvor jeg hverken havde spist noget, jeg havde ikke drukket noget, jeg havde ikke lavet andet end at sidde på min mors gulv, kigge ud af vinduet og snakke med Gud. Så gik der lige pludselig 3 dage, hvor jeg stadigvæk befandt mig i den tilstand. Og jeg lyttede til 2 sange, som jeg specielt holder med mig. Det er Good Good Father. Den har virkelig hjulpet mig igennem det. Jeg kan ikke engang huske titlen på den anden sang, men de handler begge 2 om Guds kærlighed og Guds nærvær, og intensitet befinder sig i, hvem han er. Jeg tror, den anden sang var en sørgesang, en form for en undskyldningssang, sådan jeg beklager, at jeg ikke har været god nok, og at jeg ved ikke, hvilken tilstand jeg skal befinde mig i og sådan noget. De 2 sange hørte jeg igen og igen på de 3 dage, hvor jeg ikke havde været på sociale medier. Jeg havde helt ærligt ikke snakket med et andet menneske. Jeg havde ikke spist noget, så det var en form for fasten. En ubevidst fasten nærmest. Og så på 3. dag, så kunne jeg sidde på mit værelse og bare snakke. Og jeg snakkede med Jesus. Og jeg tror aldrig, jeg har mødt, også til den dag i dag, jeg har aldrig nogensinde mødt Jesus så tæt på mig, som efter de 3 dage. Sådan, jeg kunne virkelig mærke ham. Og når jeg siger mærke ham, så mener jeg som at sidde i et rum med en af sine bedste venner og snakke. Jeg kunne virkelig høre ham. Jeg kunne sidde og have samtaler med ham. Og jeg sad bare, og jeg var så lykkelig, og jeg var så befriet, og jeg sagde til mig selv, at jeg kan aldrig nogensinde slippe op med den her følelse. Jeg kan aldrig nogensinde finde noget, der er bedre, eller der rummer mere, eller godt. Og så
kom det jo selvfølgelig til et valg mellem, om jeg gerne vil downloade sociale medier og alle de her ting igen. Og det gjorde jeg. Men så skal man også bare vide, at hele den tid, de 3 dage, jeg har brugt i isolation, der har jeg kunnet mærke Guds nærvær, fordi det er det eneste, jeg har brugt min tid på. Så der slap det også lidt op med intensiteten af mit nærvær med Jesus blev mindre. At kunne have den følelse, have den støtte, have det der med, at jeg kan befinde mig i ham, og min identitet er i ham. Jeg tror virkelig, det var vendepunktet for mig og min tro. Jeg tror, at mange af os kristne, eller bare mennesker generelt, jeg tror, vi kæmper med tanken, om man hellere vil blive valgt, eller om man gerne vil være et behov. Også bare hvis man tænker på romantisk, eller med et romantisk forhold, sådan, om man hellere vil være et behov for sin partner, eller om man gerne vil være et valg for sin partner. Og til det, der tror jeg, at vi bliver nødt til at forstå, at for at kunne vælge de rigtige ting hver gang, så skal man virkelig have viljestyrke, man skal virkelig have motivation til det, man skal virkelig kunne have, altså det kræver virkelig, at man er en stærk psykisk person. Og jeg tror, når vi kommer til det religiøse aspekt, så skal vi også bare som mennesker forstå, at vi er så ekstremt uperfekte, at 9 ud af 10 gange, så tager vi det forkerte valg. Og det påvirker os så meget og så dybt, at vi ofte ikke kommer til at kunne opnå perfektheden, som vi søger. Og den der viljestyrke, eller styrken til at vælge det rigtige til. Og med det rigtige mener jeg jo selvfølgelig Gud. Så at kunne forstå, at Gud ikke er et valg for mig, men et behov, er, at jeg på gentagne gang altid har mærket min relation med Gud være stærkere og tættere og bedre, når jeg har haft behov for ham. Og det er også en del af det at være en egoistisk person i troen, at man kun kan finde ud af at give 110%, når man har behov for noget. I forhold til, hvis det er noget, der er tilvalgt. Hvis jeg kunne vælge mellem, nu snakkede vi lige om, at hvis man kunne vælge mellem vand og sodavand, flest af gange vil jeg hellere vælge sodavand, eller andet at drikke end vand, men når jeg havde behov, eller jeg havde smagen, eller jeg kunne mærke, at min krop havde brug for vandet, så ville jeg jo selvfølgelig vende vandet til, og så ville jeg også bruge min tid på at drikke vand. Og så er der jo de meget seje mennesker derude, der drikker vand dagligt, eller kan drikke vand med en del sodavand og alt det andet. Det er jo de mennesker, som vi ser som mentale stærkere, eller de mennesker, der har bedre styr på sig selv, eller bedre styr på deres lyster, eller bedre styr på deres begær og alle de her andre ting. Og hvordan jeg ved, at Gud er et behov for mig, og ikke et valg, er fordi jeg så ofte har valgt ham fra. Der er så tit, nu er jeg jo lige blevet student, og min studenterperiode her, der er jo så tit, hvor jeg har valget mellem at gå i seng lige efter jeg har været til en gilde, eller lige bruge de der 30 minutter med Gud. Og der må jeg sige, at det har været en kort bøn, så jeg er gået i seng. Og det påvirker jo også mit forhold til Gud. Det påvirker også den relation, som vi har, at jeg kun snakker med ham 10 minutter. Men når jeg har behov for Gud, når jeg kan mærke, at jeg trænger til Gud, så kan jeg kan ikke kun bruge 10 minutter med ham. Så vil jeg hellere bruge længere tid, fordi jeg kan mærke, at det er det, jeg har behov for. Jeg kan mærke, at jeg ikke kan leve uden det. Hvornår jeg har skulle tage det valg, tilbage til folkeskole, så var det meget oplagt det der, når man var begyndt med at feste, og man var begyndt med alle de her sjove ting med sine venner og folk omkring en. Så kunne jeg ofte mærke, at Gud stillede mig i sådan en position, hvor jeg skulle vælge mellem, om jeg gerne ville være en del af alkoholkulturen, eller jeg gerne ville forholde mig til ham. Om jeg gerne vil være en del af festkulturen, eller jeg gerne vil forholde mig til ham. Og jeg kan ikke sidde her og sige, at jeg er perfekt. Jeg vil gerne sige, at 9 ud af 10 gange, så har jeg været en del af den kultur, der ikke befinder sig i Guds nærvær, eller den kultur, som han ikke skaber. Jeg tror, der er nogle ting, jeg har kunnet mærke med mig selv, og jeg tror også, der er nogle ting, som folk omkring, eller jeg håber, der er nogle ting, som folk omkring mig har kunne se og mærke. Og den første ting er nok måden, jeg er over for mig selv på. Måden, jeg ser mig selv, eller måden, jeg behandler mig selv, eller måden, jeg taler til mig selv på. Jeg plejer at være ekstremt usikker. Jeg plejer at være så usikker, at jeg tror, jeg vil gå en hel uge, hvor jeg ikke kiggede mig selv i spejlet, eller du ved, jeg kunne slet ikke have, hvis jeg havde gjort noget forkert, for eksempel,
Og der er nogen, der kompenserer mig med det. Jeg kunne slet ikke have det. Jeg vil få det så ubehageligt med den anden person, men mest af alt så vil jeg få det så ubehageligt med mig selv. Fordi jeg var så usikker på den person, jeg var. Jeg var så frygtsom for at være ubehagelig over for andre mennesker, hvilket jeg selvfølgelig ikke vil være i dag. Men alt jeg gjorde, blev gjort med en bagtanke om, at du er ikke god nok. Og det er ikke noget, andre mennesker nogensinde har sagt til mig. Det er noget, jeg selv har sagt til mig selv. Og nu elsker jeg at bruge tid med mig selv. Jeg elsker at kunne kigge på, hvordan jeg kan udvikle mig selv som person. Jeg elsker at lytte til andre folks behov eller andre folks kritik. Ting, de gerne vil sige for at hjælpe en med at udvikle sig, for at jeg kan være en bedre person over for mig selv, men også over for andre mennesker. Jeg er meget bedre til at have positive samtaler med mig selv, og meget bedre til at bruge tid med mig selv. Så det er i hvert fald en ændring, som jeg har set ret tydeligt i mig. En anden ting, jeg gerne vil snakke om, er også tanken om, eller følelsen af at være deprimeret, eller følelsen af at have angst. Jeg tror, at mange mennesker overser angst og depression, og hele den her følelse af negativitet. De overser det ret ofte som en afhængighed. Altså, der er ikke så mange, der tænker på, at det egentlig også er en afhængighed. Der er så tit i mit liv, hvor jeg egentlig ikke har haft det dårligt, eller ikke har haft det slemt, men jeg var så afhængig af den her tanke eller følelse om, at der var noget andet, der var noget andet at rumme, der var noget at gemme sig bag. Hvis jeg for eksempel skulle have aftaler med nogle venner eller nogle folk omkring mig, så ville jeg meget hellere bare aflyse det og sige, at jeg har det ikke så godt i dag, så jeg kan ikke have det. Eller hvis der var ting, der var for meget at døje med, så sagde jeg, det kan jeg ikke have lige nu. Jeg føler mig så depressiv, og jeg føler mig så ked af det. Der er også mange gange, hvor jeg for eksempel har følt afvisning, både med venner og familie og med mig selv, hvor jeg har gemt mig bag den her facade af, at jeg har det er angst, og det er depression, og der er også tit, hvor jeg har haft flere panikanfald, fordi jeg har haft den her tanke om at blive afvist, eller den her af mig selv egentlig, største del af tiden, og bare har kørt det op til noget, det ikke har været. Og nu kan jeg godt tåle en afvisning fra mig selv af, og jeg ved også, hvordan jeg elsker mig selv, jeg ved, hvordan jeg kan bidrage til mig selv, og jeg føler mig ikke afhængig af den her følelse af at være trist, eller at være nede. Jeg føler mig ikke afhængig af den her følelse af at kunne nedgøre mig selv, fordi det er en afhængighed, og det er noget, man skal passe på, at man ikke graver sig dybere ind i, fordi det er virkelig et valg for sig selv, om man gerne vil være glad, eller om man gerne vil være trist og depressiv, om man gerne vil være negativ, eller om man gerne vil være positiv. Ja. Og så i forhold til tredje ting, jeg tror også, min måde at være på omkring andre mennesker, den har også ændret sig voldsomt meget. Jeg er vokset op i en kristen familie, selvfølgelig vokset op i kirke og sådan noget, så jeg har altid haft det fællesskab ved siden af. Men jeg har også gået i en folkeskole, en ikke-kristen folkeskole, hvor jeg har haft ikke-kristne venner. Jeg elsker alle de venner, jeg har fået mig med på vejen, og jeg kommer til at have dem resten af livet. De betyder så meget for mig, for de har virkelig set mig være i mine laveste punkter af livet, og jeg har også til at se mig gennem alle mine bedrifter og alle de ting, jeg har været igennem. Men selvfølgelig har det været svært at kunne snakke med dem om, hvordan jeg har haft det, eller kunne være den person over for dem, hvor jeg tror, at jeg tit har været ret afvisende, hvor jeg nogle gange også egentlig har haft en form for, været lidt arrogant, eller bare været indelukket, fordi jeg ikke kunne forklare dem, hvordan jeg havde det, fordi jeg egentlig ikke havde lyst, fordi jeg følte, at jeg ikke kunne bidrage til noget, og de ikke kunne bidrage til noget for mig, fordi jeg egentlig ikke kendte mig selv. Og nu elsker jeg dem, og nu kan jeg tale om mine følelser, nu kan jeg slippe op med den her tanke om, at men du har været arrogant, eller at du har været trist, eller at du har lukket folk ude, eller at du har følt dig ensom og alene. Sådan, jeg kan godt være et fællesskab, hvor jeg lyser op, uden at skulle tvinge mig selv til det, men fordi at jeg godt kan lide at være den person, jeg er, og at jeg egentlig også føler nok selvtillid til at vide, at andre mennesker også godt kan lide den person, jeg er. Gud er jo 3 i 1. Og ofte så ser vi på dem som, altså selvfølgelig en treenighed, det er 3 i 1, 100%. Men det er også 3 dele af 1. Så når jeg tænker på Gud,
så tænker jeg ikke på kun Gud faderen. Jeg tænker ikke kun på Jesus, jeg tænker ikke kun på Helligånden. Jeg tænker på alle tre dele som hver deres egen, som er forenet af den kraft, som vi kalder Gud. Jeg kan huske at være lille pige og tænke på, at Helligånden er min bedste ven, og jeg kan tale med Helligånden om alting, og Helligånden er med mig, hvor end jeg går. Når jeg er far vild, så er Helligånden med mig. Når jeg laver dumme ting, så er Helligånden med mig. Helligånden tager ikke dels i mine dumme beslutninger eller dumme handlinger, men Helligånden er ved mig, og Helligånden er den stemme, jeg altid kan høre bag mit hoved, der siger, gå nu tilbage til Jesus, gå nu tilbage til Jesus. Jesus er min vejleder. Jesus er den, der giver mig tryghed. Jesus er den, der tager min hånd, når jeg føler mig træt eller tynget ned. Og Jesus er den, der beder mig om at rejse mig op, og at give ham mine byrder, og det er ham, der vejleder mig. Han er min hyrde. Og Gud er min beskyttelse. Han er alt det, der skaber mig. Han er alt det, der får mig til at fungere. Han er den, der kender mig. Han er den, der fortæller ånden, hvad jeg har brug for. Han er den, der taler med Jesus om mig. Han er min far. Han sørger for mig. Han er der altid for mig. Og hvordan jeg kan mærke de tre dele i mit liv. Jeg kan altid mærke Helligånden indeni. Jeg kan mærke Helligåndens varme inde i mig, når jeg beder. Jeg kan mærke Helligåndens varme inde i mig, når jeg er ked af det. Jeg kan mærke Helligåndens varme inde i mig, når jeg er vred eller sur, når jeg er utaknemmelig. Jeg kan altid mærke Helligånden. For det er de ekstra tanker, de ekstra stille stunder, jeg har inde i mig selv. Det er alle de gange, nogen siger noget negativt til mig, og jeg har kunne komme igennem det med noget positivt. Det er alle de gange, jeg har følt mig trist og ked af det, og jeg har kunne rejse mig op igen og gå videre og være stærkere og bedre, end hvad jeg har været. Det er alle de gange, jeg har været væk fra Gud, og jeg alligevel har fundet vej tilbage, eller han alligevel har kaldt mig tilbage, og jeg har brugt mine ører til at lytte. Jeg kan altid mærke Jesus ved siden af mig. I hvert rum, jeg træder ind i, er han der. Han er lige ved siden af mig. Han tager aldrig mere end 20 skridt væk fra mig. Han står ved siden af mig, og jeg kan mærke ham så tæt, som jeg kan mærke en fysisk person ved mig. Helligånden ser jeg, når jeg er et fællesskab og et nærvær sammen med andre kristne, som også søger Helligånden. Jeg ser Helligånden i den udstråling, andre mennesker viser. Der ser jeg Helligåndens kraft. For eksempel har jeg en virkelig god vennekreds af nogle fantastiske piger, som jeg går i kirke med. Da jeg selv har fejlet, og når jeg selv har været dårlig til at bede eller til at læse, så har jeg kigget på dem og kigget på den udstråling, de viser, når vi har været i et fællesskab, hvor vi synger i kirken, eller hvor vi har været andre steder at besøge. Jeg kan se Helligånden gennem deres udstråling. Jeg kan se Helligånden gennem deres tårer. Jeg kan se Helligånden gennem deres hjerter, og måden de snakker på, måden de lovsynger på, og måden de græder på. Jeg kan se Helligånden igennem det hele. Hvordan jeg ser Jesus. Jeg ser især Jesus, når jeg har været i et fællesskab, eller været steder, hvor jeg har set folk være såret, eller set folk have ondt, og at de alligevel har kunne rejse op. Når jeg har set folk være nedtrykt, så kan jeg se, hvordan Jesus rækker ud til dem og rejser dem op, ligesom han gjorde med kvinden, der havde blødninger. Jeg kan se Jesus i alle de fantastiske mirakler, der er omkring mig. At jeg er i live, kan jeg se Jesus. Det er jo hans fortjeneste. Det er ham, der har ofret sig for mig, så jeg kunne leve. Jeg kan se Jesus i min familie, i alle de gode ting, andre mennesker gør, og jeg ved, at det er ham, der belærer dem. Jeg ved, at det er ham, der vejleder dem. Og jeg kan se Gud i min egen udvikling. Jeg har været til konference, hvor den her profet, jeg var gået op, og hun begyndte med at bede og bare tale ord på mit liv og fortælle mig, hvad Gud egentlig havde sagt om mig og hvem jeg skulle være. Ting han også har lovet mig, ting han også har fortalt mig, at jeg kunne være. Ting jeg har hørt så mange gange i mit liv, men ting jeg egentlig et eller andet sted tror jeg har givet op på, og ting jeg stoppede med at tro på, fordi det var så svært, og fordi der var så mange ting, jeg bare følte mig så usikker på og uklar på. Så efter jeg havde været til den konference og havde snakket med hende, så tog jeg hjem, og jeg var så ærlig med Gud, jeg sagde, at der er så mange ting i mig, jeg ikke kan lide. Der er så mange ting, der gør mig til en uperfekt person. Og jeg kan huske, at der var én ting, jeg især ikke kunne lide. Det var den her med, at jeg fejlede med at være ydmyg. Ikke at jeg var arrogant, men jeg fejlede med at være ydmyg. Jeg fejlede med at kunne tillade mig selv at være i baggrund og
vende på, at han fremhævede mig. Ikke vise alle mine talenter, eller vise alt, hvad jeg kunne. Ikke, at jeg ikke vidste, at jeg godt kunne, og ikke, at jeg havde selvtillid nok til at kunne vise andre mennesker, hvad jeg kunne, men mere, at det var ikke mit sted at fremhæve noget, han har givet mig, men det var hans sted at fremhæve ting, han har givet mig. Så det ændrede han ved mig. Han har gjort mig ydmyg, han har gjort mig tålmodig, han har hjulpet mig med at være stille i hans nærvær. Han har virkelig udviklet på mig. Altså, jeg kan ikke sidde her og sige, at jeg har angst eller depression længere, for det har jeg ikke. Hvis jeg skal give et råd til nogen, der døjer med det samme, som jeg har døjet med, så vil jeg nok sige, at nogle smerter er til at overkomme, nogle smerter er til at glemme, og andre smerter er til at føle. Men at ingen af de smerter er til at gå med alene. Del dem med Jesus. Hvis der sidder nogen derude, som måske aldrig har mødt Jesus eller Gud, så vil jeg kun sige, at du kan ikke møde en person, hvis du aldrig besøger dem. Du kan aldrig nogensinde have en relation med nogen, hvis du aldrig nogensinde opsøger dem. Og Gud vil aldrig nogensinde lukke døren. Men det er din tur til at tage et skridt mod ham. Mød op der, hvor du kan finde ham. Om det er i fællesskab med nogle kristne mennesker, om det er i bøn, om det er ved at investere i en bibel, eller om det er ved at lytte til nogle lovsange, eller om det er ved at tage i kirke. Du kan ikke møde nogen, hvis du ikke dukker op, hvor de befinder sig. Du kan ikke møde nogen, hvis du ikke har interesse for at opsøge dem. Og han er åben, men han har også følelser. Han vil også gerne have, at du opsøger ham. Han vil også gerne vide, at du vil ham gerne. Hvis du aldrig nogensinde har mødt Jesus, aldrig nogensinde har mødt Gud, så skal du bare vide, at han vil dig gerne. Du skal bare vise ham, at du gerne vil opsøge ham. Når det kommer til Galaterbrevet kapitel 2, vers 20, så har jeg taget det meget bogstaveligt i den format af, at jeg ikke bare lytter til det og tænker, at det bare er en ekspression, eller bare er en talemåde, at det ikke bare er noget, folk siger for at vise, at Jesus stod for mig, og jeg som kristen er også blevet korsfæstet. Jeg mener, at når jeg har valgt at blive døbt, så er jeg gået under vandet, og jeg er kommet op af vandet som en helt ny person. Alle de ting, jeg var, alt det, jeg havde været, alt det, jeg var utilfreds med, alt det Gud ikke havde valgt mig til at være, det blev under vandet. Jeg er 100% korsfæstet sammen med Kristus,